hvad er en dyrecelle? Altså en dyrecelle, den er omgivet af cellemembran. Og det er i modsætning til en plantecelle som denne her, som er omgivet af cellevæg. Cellevæggen den er solid, mens at dyrecellen og cellemembranen den er blød, så den kan skifte form. Cellerne de indeholder flere mitokondrier, og de der mitokondrier, ikke også? Det lyder måske lidt hurlumhejski, men faktisk så er det faktisk bare dem, der får os til konstant at forbrænde. Og ja, som så mange andre forbrændinger, så skaber det jo varme. Og det er simpelthen den, der kan holde vores kropsvarme op på de cirka 37 grader. Og ja, og det smarte ved dem, det er, at det skal du ikke selv. Det skal du ikke til at arbejde for. Det gør din krop bare helt af sig selv. Og inde i cellen, der er der en masse sorte prikker. Og det er ribosomerne. Og ribosomerne, de er meget vigtige for os, fordi ribosomerne er nemlig den del af cellen, der danner proteiner. Der er både ribosomer i dyrecellen og i plantecellen. Plantecellen, den indeholder grønkorn. Det er dem, der gør planterne grønne og skaber fotosyntese. Men dem har vi ikke. Men hvis vi havde dem, så ville vi for det første være grønne. Eller grønlige, vi vil måske sige noget. Men det kunne simpelthen også bare være, at vi bare ville dø, fordi vi har jo ikke nogen cellelæber. Og så kan vi jo ikke trække luft og alt andet, hvad der nu skal til for at skabe fotosyntese. Yes. Så Var det bare det? Hvis nu jeg kan